Og dermed punktum for ESC 2005 var det den her gang. Med græsk sejr, og det var vel ikke den helt store overraskelse, vel? Var hun ikke spået som den favorit. Ultimative favorit, ja. Inden da også under, og, ja, ja. Og så videre, ikke? Allerede da hun var blevet nævnt, da hun skulle deltage for Grækenland, der var hun jo favorit. Ja. På grund af sin fortid i antik. Ja. Og en rigtig god græsplacering i 0-1 også, ikke? Ja. Så, og grækerne havde jo, som vi også nævner, varmet kraftigt op til den her sejr, ikke bare med Sakis. Og så de havde jo fundet recepten, grækerne. Ja. Det var det, Europa ville have. En lidt letbenede sommerpop der, tilsat et stram koreografi, som vi så, og så var den hjemme. My number one blev også number one. Ja. Hvad synes du om det nummer? Eller hvad? Jeg havde nok nogle andre græsgange på det tidspunkt, som jeg hellere havde set vinde. Ja. Jeg kunne rigtig godt lide Schweiz. Vanilla Ninja? Ja, som også fik en sjældent god placering til Alpelandet der. Jeg kunne også godt rigtig lide Slovenien. Omar Naber havde en rigtig fin sang, som overhovedet ikke kom i finalen. Nej. Og Rumænien dukkede jo også lige pludselig op. På tronen der, ja, som var en døgnflue uden lige, som jeg ikke kan fordrage den dag i dag. Nå, okay. Vi try med olietønderne der, ja, og Safri Duo og Wannabes der. Ja, lige præcis. De blev nummer tre, som vi så. Lige præcis. Okay. Men jeg synes, vi hørte jo slet ikke om al den ballade og virvak, som vi jo så hører om her inden Kiev. Det synes jeg ikke rigtigt, man hørte så meget om dengang. Da, så vidt jeg husker i hvert fald, så gik forberedelsen der nogenlunde. Det var det, der var blevet meldt ud. Ja. Og nu, som vi så hører her, så var der altså dyb krise. Ja, det var der. Er der noget Grand Prix? Er der ikke noget Grand Prix? Skal vi flytte Grand Prix til et andet land, eller skal vi ikke? Og det der så også er kunsten, det er jo at nedtone de der problemer. Ikke? Jeg tror nu også, at EBU kløede sig lidt i håret, da vi skulle til Baku i år for eksempel. Ikke? Og de der... Ja. Den der hal der, som ikke rigtig var bygget. Så jeg tror, det var nogenlunde det samme, IBU havde med at gøre i Kiev, hvor det bare gik langsomt, altså. Ja. Men det var så også det... Nu havde man jo været i Letland og Estland, men det var sådan det rigtige første møde med Østeuropa. Det blev og bliver jo ikke sidste gang, vi skal derover. Næppe. Men 2005 som helhed showet, der var jo svensk og tysk hjælp, jo skal vi lige sige, til de lokale arrangører, ja. Som sædvanligt. Så det var jo et professionelt show, Det var et rigtig professionelt show. Jeg tvivler på, hvor mange ukrainere der egentlig var til stede på sættet der den aften der. Men det er i hvert fald dybt svensk tv-produktion, kan man i hvert fald se. Det er hammerende professionelt, og jeg synes, det fungerer rigtig godt. Det er ligesom i 03. I Letland, ikke? Hvor det også fungerede rigtig godt. Pauseunderholdning, værterne. Ja. Meget neutrale, de jormer skulle egentlig ikke rigtig noget. Nej, jeg har set værre, vil jeg nok sige. Ja. Sådan rent favoritmæssigt for mit vedkommende, så kan jeg rent faktisk godt lide Maltas andenplads, Chiara, der. Men det er også fordi, jeg godt kan lide de ballader der. Jeg synes, hun var et dejligt bekendtskab i alt det der cirkus og virvar, der var den aften der. Jeg synes nok, at Malta var et dejligt bekendtskab. Så kunne jeg godt lide Ungarns Nox. Det der stammedans der, den sådan meget sådan folklore-agtige sang der for dem. Og så kunne jeg rent faktisk også godt lide Island, Selma, som jo ikke kom videre, som vi også så. Den der James Bond-agtige optempo, synes jeg var ret sejt nummer, men det gik jo ikke så godt rent live-mæssigt for Island. Nej, jeg kan godt forstå, at de ikke kom videre, men rent sangmæssigt synes jeg var et meget fedt nummer. Skal vi lige runde til sidst? Jakob Sveistrup, han bliver jo nummer 9, eller bliver han nummer 10? Hvordan er lige reglerne for det? Ja, altså, jeg tror, den generelle opfattelse er, at han blev nummer 10. Ja. Sammen med Norge, ikke? Eller hvordan er det? Ja, eller en 9. plads, eller hvad det er for noget, fordi vi delte jo point med Norge, og der var et eller andet med, at Norge fik flere 12'ere end Danmark, men så vidt jeg ved, fandtes den regel ikke på det tidspunkt, så jeg mener, at vi fik en del 9. plads. Lad os sige det, vi blev nummer 9 sammen med Norge, skal vi ikke bare beslutte det? Godt. Og det var jo, som vi var inde på, det var jo en positiv... tilkendegivelse, ikke, må man det sige. Det var en positiv overraskelse. Selvom vi jo fandt ud af, at vi blev nummer 3 i semifinalen allerede inden finalen. Det var jo, som vi også nævner i filmen her, lidt af en bummer fra EBU, at de kom til at afsløre semifinalresultatet. Ja. Så en 10. plads blev det... Undskyld! En 9. plads
til Danmark ja, tak. I 2005. En 9. plads. Ja. Godt. Og med det faktum sætter vi punktum for 2005 og sejr til Grækenland altså. Nu må vi se, hvad vi skal slutte af med i årets sidste udsendelse i decemberudgaven, hvad der bliver plads til der. Vi skal, tror, vi skal lidt tilbage. Skal vi lidt tilbage igen? Ja, måske. Ja, det skal man også hyggeligt nok.